Ja, det er min mor, Else Maria. Så jeg bor sammen med hende. Jeg var 15 år, da jeg kommer til Danmark. Nu bliver Nathan snart på mandag. Ja. Jeg sidder ved siden af Said, som er min bonussøn, min plejesøn, som jeg først har været repræsentant for, da han kom til Danmark og søgte asyl. Og så i næste omgang har jeg blevet værge for ham, altså midlertidig forældremyndighedsindehaver. Så vi har kendt hinanden i mere end 4 år nu. I starten var hun min repræsentant. Når jeg får asyl, så er hun min værge. Svært ord. Værge. Og nu er jeg voksen. Jeg har lært nogle ting for hende. Så hvordan skal man leve? Nogle gode ting. Og vigtigste ting i livet. Og nu... Vi er sammen. Ja, nu er vi familie. Ja, vi er en familie, bor sammen. Det er det. Jeg synes, man skal bruge en forældrerepræsentant til, i første omgang er det selvfølgelig under asylprocessen, og hjælpe med at være der for den unge under sagsbehandlingen, og få dem godt igennem den proces. Og i næste omgang, når de så har fået, og hvis de har fået ophold, det er så at være der som sådan en guide, kan du sige. En, der kan hjælpe dem med at finde vej ind i det danske samfund, for det er meget svært. Og at være sådan en slags oversætter og brobygger, kan du sige. Fordi det er rigtigt, der er mange personer rundt omkring dem, især i starten. Kommunen for eksempel, sagsbehandlerne, den nye skole, skolelærerne og sådan noget. Men der er ikke én person, der kontinuerligt er der for dem. Det er sådan meget fra sag til sag. Hvor jeg oplever, at jeg som repræsentant, som værge, er der hele tiden og ligesom har historien med. Og så jeg er ligesom hans historie. Han har jo også haft et cut, kan man sige, i forhold til sin barndom, tidlig ungdom. Og så er det ligesom, nu er jeg hans familie og være med til at ligesom hele tiden at holde ham på den vej, han nu har bestemt sig for. Da du flyttede til Arca, kan du huske det? Ja. Da du kom til centret der. Du følte dig meget alene derovre, og vi har snakket i telefon hver dag. Kan du huske det? Ja. Ja, så hun ringer hver dag, så vi snakker om nogle ting. Så. Ja, altså, jeg ringede hver aften, så vi ligesom snakkede, inden han skulle sove. Så vi havde det var ligesom en navlestreng, kan du sige. Og så sås vi hver 14. dag. Så sendte jeg ham en togbillet, og så kom han til København. Ja. Det er rigtigt, jeg kom til København. Så når jeg går tilbage, så det var svært. Ja, fordi København, det var også min mor selvfølgelig, sammen med hende. Så man tænker, så når jeg er sammen med hende, så man tænker ikke så meget, så man er asylcenter. Så man tænker rigtig mange ting. Så. Nogle gange tænker man skal blive slået sig ihjel, eller lave noget med hånd, eller skære sin hånd med kniv, eller det er bare, man skal få nogen, så man skal tænke på det, fordi alting skal blive væk. Alt det, du havde i hovedet? Ja, så. Der var friheden. Jeg var sammen med min mor, så jeg tænkte ikke så meget. Det var ligesom du slappede af, ikke? Altså, ja, så kunne tænke snakke med nogle ting. Så. Ja. Det var kommet ud fra mit hjerte, ikke også? Så der er nogle ting, private ting, jeg skal fortælle min mor, som jeg kan ikke fortælle nogen, som jeg ikke stoler på, ikke tror på asylcenter. Der var nogle kontaktpersoner til os, men det er bare, så det ikke passer ligesom Else Maria gør det, eller min mor gør det. Det var ikke sådan. Det er vigtigt, ligesom hun gør det faktisk.
vi bruger for kærlighed, fordi dem der flytninger, de kommer altså helt til en anden land også, til en anden kultur, de mister deres familie og deres... Ja. Da jeg fik asyl, så hun kommer på besøg mig i asylcenter Jager. Det var en aften, det var en overraskelse. Ja. Så fordi tolken ringede til hende, så han fortalte hende, om jeg har fået asyl. Så vi var på værelser sammen med mine venner, vi var meget glade. Man kan ikke sige, hvor meget man er glad den der, man får asyl. Slet ikke, man beslutter, hvor meget men den tidspunkt, man kan ikke glemme det. I mit liv, jeg kan ikke glemme den der, jeg får asyl. Så vi var sammen med mine venner, så det var også håb. Det var også, på en måde, jeg var trist, fordi det var først mig, jeg har fået asyl. Vi var næsten 50-60 personer bor i en asyl, så det alle kommer og krammer mig og siger tillykke til mig. Så på en måde, jeg forstår godt, det var trist inde, men det viser ikke mig, det er trist. Men jeg forstår godt, fordi jeg kan godt forstå, hvis en får asyl, og jeg har ikke fået asyl, jeg tænker, nu hvad sker med mig? Så han har fået asyl, han har fået støtte og bor. Nu er det min tur. Så kommer jeg en bis, jeg siger min ven, hvem kommer på det tidspunkt klokken er 11 eller 12? Ja, 11. 12. Ja, 11. Nå ja, min ven siger, det er din mor. Jeg siger, nej, hvad? Min mor. På det tidspunkt, og selvfølgelig, jeg har aldrig tænkt på sådan, hun kommer der, men selvfølgelig, hun er så, hun kommer, og så bliver mere og mere glad. Ligesom, hun har tænkt på mig, jeg tænker, hun tænker på mig, hun har tænkt på mig på det tidspunkt dansker. Det gik sådan tid til, fordi den dansker, det gik sin tid til sådan nogle ting. Så hun kommer også, vi var sammen, så dagen efter vi kommer sammen til København. Ja. Jeg fik ophold, og jeg flyttede hjem til min mor. Ja. Så indtil nu, ja. Du sidder i bilen, kan du huske det? Så siger du, mor, nu er alle mine problemer løst. Og så kører vi videre ud af landevejen og motorvejen. Og så inden vi når Lillebæltsfærgen, kan du huske, du siger... Men det mor, jeg har fortalt, at det på det tidspunkt, jeg tænker, okay, i mit liv, jeg mangler kun asyl. Hvis jeg får asyl, så er alle problemer færdige. Ja. Så der er ingen problem. Men det i dag, jeg forstår, det er ikke sådan. Dengang jeg tænker, selvfølgelig, det er en god ting, man får et sted, hvor man bor. Men i livet, nu jeg forstår, at problemet bliver ikke færdigt. Nej. Jeg har sagt det, jeg har glemt mine problemer færdige. For det er jo meget glad. Det er ikke en lille ting, man får asyl i et land. Ja? Så men nu problemet bliver ikke færdigt. Så nu jeg mangler min familie. Jeg håber, jeg får min familie også. Eller jeg kontakter min familie, så måske resten af problem med skole og få uddannelse. Så hvad skal man være? Det er også sådan liv. Fortsat med problemer. Men nu, eller dengang jeg får asyl, der var ikke sådan problemer med mit liv, altså for dem, hvordan jeg bor på gaden, eller hvordan jeg spiser, hvad jeg spiser, hvordan jeg finde mad. Sådan problemer færdige. Fordi dengang jeg var i Grønland, jeg tænker ikke på min familie, fordi det er ligesom, jeg har haft travlt med min egen ting, hvordan skal jeg finde mad til mig. Det er klart. Hvordan skal jeg bo, og hvor skal jeg sove i aften? Fordi der var ikke noget sted, du skal sove på gang, så kommer politi klokken 3, så væk der, så vi løber. Eller hvordan, men nu jeg får asyl, jeg får sted til at bo, og så skole og mad og tøj, alt. Så nu jeg tænker, okay, jeg mangler min familie, jeg tænker at komme op til min familie. Ligesom, det er en sted i mit hoved. Ja, nu er der plads. Min familie plads til. Men dengang jeg ikke tænkte på min familie, fordi jeg har meget problemer. Så det var ligesom man travlt med det der problemer. Så selvfølgelig det er det største problem, hvis man har ikke familie. Men jeg tænker også, at der er en meget stor forskel på at skulle overleve. Og så når man så får lov til at blive i Danmark og har fået asyl,
så skal man til at lære at leve igen. Og Said har haft en lang periode, hvor han har skulle overleve. Fra han var 12 år til han var 15, et halvt. Der har han skulle overleve i alle mulige forskellige situationer, og været ude i nogle farlige situationer, hvor han har været rigtig heldig, og hvor han har, også fordi han har været klog nogle gange, taget de rigtige beslutninger, stolet på de rigtige mennesker og sådan noget, ikke? Men så det at skulle leve og blive i et samfund, det er svært. Det skal man også lære. Ja. Jeg tror, at dengang jeg flyttede fra Afghanistan, jeg var 12 år, så jeg kommer til Tyrkiet og så til Grækenland. Jeg var 2,5 år i Grækenland, venter på at komme videre. Så vi får en mulighed. Vi var sammen venner, så 8 personer. Så vi har åbnet en lastbil, som det med køleskab. Ja, kølevogn. Ja. Kølevogn. Ja. Det var kun enig. Så vi åbnede den bil, og vi hjælper hinanden til at komme ind i bil. Så til sidst en bliver lukket døren. Der var 5-6 stykker, det var en, så der var kun om min ven tilbage. Så jeg var lidt jaloux her. Tænker, de kommer næsten, de var 2-3 måneder, så de går ved, og så jeg bliver her. Jeg siger til min ven, jeg skal også med. Så der kommer 2 politivogter med muskler. Så vi har lukket døren efter dem, og så jeg bliver sammen med min ven. Men efter det er meget ked af det, jeg tænker, hvorfor vi bliver her? Og så, det er sådan meget træsser, fordi det er meget hårdt. Fordi du kom ikke med? Nej. Jeg var 60, hvorfor jeg kom ikke med. Så 2 dage efter, vi hørte, det var en kodevogn, ja. Ja. Så de 6 personer, de døde i den bil. Ja, så de kommer tilbage, deres døde krop kommer til Grækenland. Så der jeg tænker, okay, det er alt sker. Så du var heldig? Så jeg tænker, jeg var heldig, ja. Så jeg lige var stadig. Ja. Det blev derfor, så på en tidspunkt, jeg kommer til min chauffør til Frankrig. Ja, så der tænkte mig, jeg har også boet i Frankrig 2-3 måneder cirka, i Gardelix Park, Paris. Det var heller ikke noget sted, vi så bare i parken. Så vi var vendt, det var min plan, jeg skal til Norge. Så jeg har snakket med en der, det var 700 eller 800 euro, så vi skal komme med ham. Så vi bliver stoppet af politiet i Danmark. Så der, vi kommer til en lille fængsel, det skal man sige. Så de har spurgt os, om vi spørger sig også, det gør så. Siger vi har ikke nogen ting. Så ja, her er vi. Så jeg synes, det er meget vigtigt. Så man lærer meget, så hvis man bor sammen med en dansk familie, eller så en har sådan, ligesom jeg har. Det der med, at man ikke går en vej alene, men at der er en, man kan følges med hen ad vejen. Og som man kan, når man oplever nogle gode ting, når man oplever nogle dårlige ting, så er der ligesom man kan dele det med. Og man kan sige, alle dem, der nogle af vennerne kan du dele nogle ting med, men ikke alting. Og heller ikke dem, skolelæreren, eller heller ikke sagsbehandleren på kommunen, eller hvem der nu er ellers rundt om. Så det der med, at det er det, man har en familie til. Det er det, man går tilbage til, når man har brug for at dele noget, man er glad for, eller noget, man er ked af. Og det er det, jeg synes, jeg har kunne bidrage med. Og så har vi lært rigtig meget af hinanden og hinandens kultur. Det her var meget svært for mig, hvis der var ikke min mor. Og jeg bor ikke sammen med dem, dansk kultur. Fordi jeg vidste ikke fra, hvordan de hilser på hinanden, for eksempel. Hvordan de snakker sammen. De diskuterer meget. De diskuterer sig, og de lytter til. Så hvordan de spiser. Det er også en ting for mig, fordi i vores land, de spiser på gulvet og spiser med fingre. På den måde, det er nogle ting. Altså,
også nu snakker om samfund. Og så det er også fordi, når i vores land, det kommer ind på, hvordan man vokser op i en familie, når man er barn og sådan. Fordi der er nogle i vores land, nogle forældre, når så de spiser, så deres barn går ud, så de ikke spørger forældrene, når de kommer ind, hvor var du hen, eller hvad har du lavet, eller på den. Altså på den måde, for jeg var lille, så min mor og min familie, det var sådan lidt, ligesom min mor har nu, så de spørger, hvor var du hen, hvad har du lavet, og hvem var du sammen med, så på den nogle gange jeg kom hjem, så hun spørger, hvor var du hen, så det er lige meget, så nej, hvad har du lavet i hele dagen, så det er lige meget, det har jeg ikke lavet noget, så ingenting i hele dagen, så nej. Så på den måde, jeg tænker nogle gange, når jeg er udenfor, så er mine venner, jeg går ikke nogle gange, jeg tænker, okay, jeg skal hjem, fordi min mor ringer, eller det bliver for sent. Fordi hvis jeg var alene, for eksempel, jeg var ikke sammen med hende, så det kan være, at jeg går til sammen mine venner, rører, og så drikker, og så fuld, kom hjem. Så jeg tænker, jeg har ikke nogen spor efter mig. Så nu jeg tænker nogle gange, jeg er sammen med mine venner, og siger, at jeg har en mor, som hun spørger efter, hvor jeg hen og hvordan er det. Så det er rigtig godt. Jeg kan huske, at du har også fortalt, at I snakker rigtig meget sammen, dig og dine venner. Og I snakker også om jeres problemer og sådan, til et vis stykke vejen. Men det er også sådan, at også dengang du søgte asyl i Danmark, der er også, alle har problemer. Hver især har problemer, så de vil helst ikke give de andre deres problemer også, så de holder dem for sig selv. Så de ligesom går med det indeni. Kan du huske, vi snakker om det? Ja, altså, vi er sådan, vi vokser op sådan en land. Hvis jeg kan sige, at min ven har et problem, så der man kan hjælpe mig med min problem, og jeg har mere end ham problem. Jeg vil ikke gå og fortælle ham, fordi han har selv problem. Og så tænker jeg, nej, det kan være, at han kan ikke give mig nogle gode idéer på det tidspunkt. Ja. Ja, der, og så der er meget sådan med også, ligesom man siger, hvordan har du det? Jeg har det godt, det går fint. Ligesom, og så holder man holder ligesom, facaden, man ligesom gør som om, jeg er ligesom glad, jeg har ikke nogen problemer. Men bagved, så er der masser af ting, som de så bare ikke kan fortælle om. Det vil sige, ligesom, vi spiser vores hjerte, men vi kan ikke fortælle andre. Ja. Jeg tænker på, jeg kan godt sige på mine venner, altså, de bor alene, som de har haft en repræsentant, så indtil de får asyl, så de har ikke mere kontakt. Så det kommer ind på, hvordan man passer på sig selv alene. Og så, altså hvis dem der jeg kender, de bor alene, så de har det ikke godt, ligesom jeg har det, jeg tænker. De har problemer med skole, og de har problemer med tale dansk, og de har problemer med kommuner, og sådan nogle ting. Altså, nogle gange, jeg savner min mor, eller jeg savner min familie, jeg bruger for at snakke, ligesom jeg snakker med min egen mor, så jeg kommer til Maria, så jeg snakker med hende. Ligesom, jeg tænker også, ligesom, hun er også ligesom min mor, og hun passer på mig, ligesom. Så jeg snakker med mine problemer med hende, og, fordi jeg stoler ikke på alt, man kan ikke fortælle alt til alle. Så jeg fortæller hende mine problemer, og så jeg savner min familie, så jeg får en kram, eller så vi snakker lidt, så min hjerte bliver lidt som, at det kommer ud, ikke også? Hvis der er nogle ting, vi ikke forstår det, ligesom vi kommer ind til en blængvej, så vi kan ikke finde en vej, så vi bruger hende til at hjælpe mig, og så fortælle mig om den vej, og så vise mig vejen. Nogle gode idéer. Jeg har fået et sted, jeg bor, så jeg har fået en søn mor, ligesom der ikke noget har. Ja, så skole og... Så ligesom jeg tænker, jeg er en person, nu jeg lever på den måde. Men dengang, jeg synes, dengang, der var ikke noget... Det liv, jeg har haft, jeg tænkte ikke til mennesker, altså. Men nu jeg føler mig, jeg tænker, jeg er en person i verden eller i samfundet. Jeg lever på den måde.